Godmorgen YouTube. Det er den 16. december. Og der er noget pant der. Det tager jeg ikke med. Sur røv. Det er snart ved at være jul. Jeg skal vise jer en plain sight. Det er meget modigt, dreng. Prøv at kigge. Kigger på mig, som om jeg er totalt idiot, når jeg står og filmer med kamera, fordi det er sandhed, jeg taler om her. Det er altså ikke overfladighed. Det er altså virkelig sandhed, det her. Det er også en af grunde til, at folk bliver vrede på mig og ikke gider at støtte mig. For eksempel på TikTok, hvor længe overfladen. Folk går heller ikke på TikTok for at søge konspirationsfacts eller teorier. De går på TikTok for at være fjollet og sjove. Det er sådan en gang underholdning. Nå. Men jeg vil gerne vise jer vores lyskryds. Nogle gange, det er virkelig underligt, nogle gange så fungerer det. Andre gange gør det ikke. Jeg har boet her snart i 10 år, og jeg snakkede med Københavns Kommune. Sjovt nok, der er også noget, der hedder Valby Kommune. Slå det op. Dem har jeg også talt med. Jeg ved ikke, om det er en underafdeling af Københavns Rådhus. Aner det ikke. Der er ingen, der vil gøre ved det her problem. Og det bekymrer mig bare. Jeg har talt med Vejdirektoratet og Trafikstyrelsen. Og så er der en mere, jeg kan huske, som også laver veje. Men tag med de fleste. Jeg laver aktivisme på alle måder og alle fronter. Kom til det. Vi går ud i Fuglehaven, som I kan se. Og det her lyskryds, det er det mest vanvittigste lyskryds i verden. Det kan godt være, at de har fået det til at fungere. Jeg tvivler nogle gange. Jeg ved ikke, om jeg kan vise det. Jeg kan helst ikke filme folk. Som I kan se, så nærmer vi os. Jeg har også tænkt mig at lave en lille video op ved Toftegårds Plads. Lige skal jeg lige omkring Søren Husets ekskone, Camilla Jørgensen, som er 16 år siden i morgen. Nu kan vi se, jeg skal til noget på livet i dag, så nu kan vi se, hvor meget tid vi har. Se her, trafiklyset er jo vigtigere end Søren Hus. Søren Hus er jo bare en biting. Så vi kan godt forstå det nogle gange. Nogle gange skal man tale om de ting, der gælder. Men jeg interesserer mig for det hele. Så i Søren Hus' kone sag bliver aldrig nogensinde opklaret. Så ja, systemet og medierne ikke interesseret i. Så. Men I kan se. Her. Det gør lidt væk. Snart.
herovre, der er ikke nogen. Jeg er ikke skiftet endnu. Skifter det nederste. Næst nederste. Fiklys. Ti, ni, otte, syv, seks, fem, fire, tre, to, en. Se! Så skifter det. Er det ikke sindssygt? Jeg skifter det. Jeg nåede engang kom over. Og så skifter det her. Københavns Kommune. Vejdirektoratet og Trafikstyrelsen. Jeg tror, Trafikstyrelsen er en frivillig organisation. Men var i hvert fald Vejdirektoratet og den anden. Jeg kan ikke huske, hvad den anden hedder. Det er pissirriterende. Men de er kun interesseret i, at trafikken kører hurtigt ud af byen. Vi er interesseret i at ordne de her trafiklys, hvilket er totalt korrupt, mand. En dag, så er det grønt igen. En dag, så er der en eller anden, der bliver kørt over. Eller en gammel mand, eller nogle børn, eller et eller andet. Hvem skal have ansvaret? Københavns Kommune. Altså, det er helt vildt. Vi taler altid om dukkerne inde på Hoppeborg, men vi taler aldrig om dukkerne inde på Københavns Rådhus. Det er tankevækkende. Vi kan skide bedre selv. Altså, det er et vanvidskryds, det her. Jeg er så glad for at filme med andre. Jeg ser Charles Beach, hvordan han har fået problemer i England, i Manchester. Det ønsker jeg ikke. Jeg ved ikke, om I kan se det. Du skifter det. Hey, så er den rød igen. Kan I se, hvor hurtigt det gik? Gik der ikke mindre end 10 sekunder? Ja, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nogle gange kan man godt tvivle, om det virker overhovedet. Det burde skifte helt lortet ud med. Så nu, nu skal vi se, hvor hurtigt det går. Nu se. Rimelig hurtigt. I kan se, det her kryds virker rimelig godt i dag. Det andet, det virker ikke så godt. I kan se, det er meget ustabile begge lyskryds. Det er virkelig utroligt, at der ikke er nogen, der gør noget ved det, mand. Som sagt, mennesker er ikke vigtigt for staten og medierne. Eller controller og sådan noget. Trafikulykke, mens jeg boede her de 10 år, men man ved aldrig, om det kommer til at ske. Organisk trafikulykke. Ingen hugs eller brød slag her. Så der er cyklister. Slut herfra.